Men hvor stort ville det være for dig, hvis det er sådan, du skulle gå hen og vinde Lord Valentines mindeløb med flagerdost og have hele både banen og publikum med sig? Jamen, det er stort at vinde de der prestigeløb. Vi har den en gang om året i Skive, det er helt sikkert. Jeg tror kun, jeg har vundet en af dem, og det var en af de allerførste for 100 år siden, som det her. Det var Pædøds mindeløb med Sorl Stenskov, og siden har jeg ikke vundet sådan et løb, så det ville da være mægtig stort. Absolut. Det jeg tænker, det er, hvis du skal svare helt ærligt, var den så bedre i sæsondebuten? Var du overrasket over, hvor klar den var egentlig? Jeg vidste godt, den var klar, men jeg var overrasket over, at den kunne vinde på den måde, den udviklede sig på løbet, og så møde så hærdede og rutinerede heste. Det havde jeg været tredje, havde det også været fint, jo, ikke? Men det beviser bare, hvor en ener hun er. Ben, du har været træner i mange år, og du har haft mange gode heste. Men er Flowerdust en af de bedste heste, du nogensinde har haft i træning? Altså, er den så? Er det bare sådan? Og nu er det altid nemt at sige. Man kan altid nemmest huske den seneste, jo, ikke? Men det er der ingen tvivl om, det er. Den her, den har alt, kan alt, og den allerstørste force ved hende, det er, at hun kan lave løbende selv, uden at gå ned på det. Ikke? Hun har jo ikke, vel de sidste fem starter, fået et nemt løb på nogle tidspunkter, og afgjort sikkert alligevel, og det har aldrig haft en hest, der kunne gøre for. Jeg er frist til at sige, det var faktisk næsten svar på min næste spørgsmål. For når du siger de her egenskaber, den har, altså kan du prøve at uddybe det lidt, hvad det er, der gør den så hård? Jamen, det er jo, at når man byder en hoppe, de oplæg, som jeg har gjort, jo, ikke, så er der mange hopper, der knækker på det. Ikke. Du kan vende om og så se på hendes hårdeste konkurrence, og det var Fascination, som alle troede var den bedste, jo, ikke? Den gik i spidsen, ikke? Og fik knækket af hende, ikke? Og den knækkede også, jo, ikke? Jeg synes, det viser lidt af, hvad det er, hun kan flagret også, det. Men forsen er jo, at hun har lunger og styrke, let ved at trage, og så ligger hun ikke på, så hun bruger ikke kræfter på de forkerte tidspunkter, og det rækker langt i de der hårde konkurrencer. Hvis alt går velbent, kan det så være noget om snakken, når du har snakket om, at Copenhagen Cup kan blive næste start? Jamen, vi kan sige sådan her, at hun skal selvfølgelig vinde det løb her på søndag, og det skal hun, hvis jeg skal køre Copenhagen Cup. Men vinder hun det på lige så overbevisen, som hun har gjort i sæsondebuten her, så kører vi Copenhagen Cup, med mindre der bliver ringet op fra Stockholm, mens vi står i vindercirklen. Og hvorfor er det, at I vil så gerne til Stockholm? Hvad er det, der trækker på en dansk træner, en dansk hestejer, en dansk hest til Stockholm? Jamen for helvede, Vagn. Jeg har kørt for hvert op og set de løb, der 22 år i træk, tror jeg, i Little Oppet, ikke? Og det er det, jeg snakker om. Det vil jeg gerne ud at køre i. Jeg kommer det aldrig mere, hvis jeg ikke kommer det med den her, og det er heller ikke sikkert, jeg gør. Men hvis han ringer ham der Malmrot, så kører vi derop, så bliver der ingen Copenhagen Cup. Hvordan med balance og udstyr den her gang, Bent? Altså, er der nogen, der kan spekulere i, at du kan maxe nogle ting til Lord Valentines? Ja, hvad du i træk? Jeg venter med det lukkede hul af til større opgaver, selvom det lyder lidt blæret, ikke? Så synes jeg, at jeg tror, at hun løser det på søndag. Jeg ved godt, den er god, Kilimanjaro, ikke sådan den hedder. Den har vundet to gange ude i Skiven i 10-2 år, jo, men Hun er sej, og jeg synes, hun skal løse den opgave, hun er, som hun skal være, og det virker det i de seneste intervaller, de var her i formiddag. Held og lykke med bedriften. Tak.